Ja, så Oliver, der er så, der er tre, der er fem op fra Forhus af. Der er fem Oliver, hvor være. Så går vi på opdagelse med Ricky. Ricky, han fører os i en hemmelig gang på en hemmelig mission. Jeg tror, der bor nogle små skovtroller og nisser. Ja, skal vi høre, hvad Ricky siger. Hvor er vi henne, Ricky? Ved computeren. Ved computeren? Er du god til at spille computer? Ja.